Hej, det er Kasse her fra Sega Nintendo. Og som I nok har set i nogle tidligere videoer, vi har lavet, så håber I selvfølgelig, at I har set dem. Så har vi haft gang med godt med puslespil. Her er det røde, vi lavede dengang. Og så her for nylig, vi lavede det store her. Grønne her. Og så har vi snakket om, meget Link, det kunne være sjovt, hvis vi fandt et af de helt gamle puslespil med Mario. Helt fra gamle dage. Og sjovt nok, så har vi sådan set fået fat i sådan noget. Og det er her. Du kan godt se, det er helt gammel stil, den her. Det er fra 91, og logo deroppe, det er faktisk et Super Mario Bros. 2 logo. Bare lige uden toskabel. Så, og det er faktisk en af mine kollegaer, der her Frank, han fandt det på sådan en Star Wars event, sådan en messe i Randers. Og lige pludselig så var det her, så det skulle vi da bare have, så vi kunne lave en fed video på det. Så det her, det er helt gammel Mario stil, den her. Og det bliver selvfølgelig, håber vi, det er Mr. A, der kommer til at ligge der. Han går lige sådan lidt nøjde til, så det kommer han lige til at ligge, så det kan I kigge med efter videoen her. Se, hvordan han ligger. Hej! Thank you.
Thank you.